Flot. Super. 1, 2, 3, 4, 5. Dygtig. 1, 2, 3, 4, 5. Hvor er du skrap. Op. Super. Rigtig. Rigtig. Hvor er du god. Dygtig. Flot. Meget flot. 1, 2, 3, 4, 5. Dygtig. 1, 2, 3, 4, 5. Sådan. Op. Flot, Opa. Dygtig. Rigtig flot. Meget flot. Flot. Meget flot. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Hvor er du skrab. Op. Super, hvor er du god. Rigtig godt. Hvor er du skrab. Flot. Sådan. Hvor er du god. Hey. Sådan. Det var flot. Dygtig. Hey. Rigtig flot, Obi. Hey. Sådan. 1, 2, 3, 4, 5. Så flot. Wow. Hey. 1, 2, 3, 4, 5. Virkelig flot. Hey. Sådan. Flot. Dygtig. 1, 2, 3, 4, 5. Flot, Opa. Dygtig. Sit. Den anden. Ja, rigtig. 1, 2, 3, 4, 5. Super godt. Op. Godt. Rigtig. Ja, det er flot. Super flot. Hvor er du sej. Hvor er du god. Hvor er du god. Og den anden. Ja, rigtig flot. Sådan. Meget flot. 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 Sådan. Dygtig. 1, 2, 3, 4, 5. Flot. Flot. 1, 2, 3, 4, 5. Så flot. Op. Flot. Sådan. Super flot. Flot. Flot.
Mega flot. Dygtig. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Rigtig flot. Dygtig, Aubrey. Op. Dygtig. Så flot. Flot. Rigtig. Så flot. Rigtig flot. Dygtig. Dygtig. Rigtig flot. Flot, Aubrey. Er du klar? Rigtig flot. Sådan. Dygtig. 1, 2, 3, 4, 5. Rigtig flot. Supermand. Sådan. Op i. Sit. Dygtig. Dygtig. 1, 2, 3, 4, 5. Rigtig flot, Aubrey. Op. Flot. Dygtig. Rigtig. Sit. Flot. Ja, det er flot. Rigtig flot, Aubrey. Dygtig. Super.